Så kan jeg spise det. Og det her vindue vil jeg. Det vindue vil du have. Det her vindue vil jeg bage om. Og nu der. Det her vindue vil jeg gerne bage om i dag. Så giver Axel det ene vindue, og Elise... Nå, okay. Og jeg vil gerne have det andet. Skal du ikke lige spise skorstenen først, Mads? Jo, man må godt reservere. Axel, hvad vil du have? Ja, så får jeg lige at se. Det får jeg lige at se. Jeg vil lige se huset. Ej, jeg tror, jeg knækker lidt af taget af. Kan man det? Ellers så henter du bare en kniv. Nej, I henter ikke en kniv. Det er stenhårdt. En slagkniv. Nej. Prøv lige at komme her. Prøv lige at komme her med det, Axel. Ja, det tager Axel, ind over bordet, ind over bordet, ind over bordet. Okay. Fint dernede. Kukus. Har mor lavet Hvis han får en komfur og alt muligt andet? så må vi få rigtig mange. Hvis han får sådan en stor en, Axel. Vi kan dele om den her. Det er smør. Ja. Jeg henter en smørkniv. Ja, nej, Torvald, du ikke kniv ind over det der. Hvordan smager det, Mads? Godt. Godt. Hvad så, Axel, er det godt?